Velkommen til Brunkulslejrene. Her jagter vi historien om det brune guld. Brunkulseventyret er et stykke unikt Danmarks historie. Det var farligt. De siger jo, at det er noget af det farligste, der har været nogensinde i Danmark. Det gav livsnødvendigt arbejde til tusindvis af mennesker. Det samme. Man svingede rundt fra den ene ton af guld, sand smidt derovre tilbage igen, ikke sandt? Følg med i jagten på det brune guld.